godt. Har du fisk på, Nikolaj? Ja. Sejt, sejt. Hvad er det for en? Det er en arbor. Okay. Sejt. Ej, må lige se den. Og så på din fødselsdag. Sejt. Ej, kan du tage den af? Godt. Skal vi se den her. Det sidder fast. Godt fast. Se for den er helt derovre. Den kan ikke få den af. Hvorfor? Se, man får helt mærke af det.